Men som klovnen Lars Gustav, der har vi mulighed at bruge humoren til at formidle nogle svære ting. Nogle ting, der faktisk kan være svære at opfatte og forstå for børnene. Men klovnens spørgen, klovnens barnlige væsen, kan være et redskab til at formidle det her budskab omkring, hvorfor er, at man holder påske i den kristne religion. Og jeg synes som klovn, at det er en spændende udfordring også at bruge klovnen ind i kirkerummet. Vi har tidligere lavet teater her og spillet omkring kirkens tilblivelse for 2 år siden, da den havde 100 års jubilæum. Og nu at være tilbage og optræde her som klovn, det synes jeg er meget, meget spændende. Samarbejdet med Dorte er også spændende, fordi hun var også med til at optræde dengang, og nu er vi her i nogle nye roller. Og jeg ser frem til, at vi både skal lave pinse- og juleoptræden sammen. Tak for i aften. Skal vi tage den på kristen børnemanér? Ja. I Faderens og Søns og Helligåndens navn.